Hej. Begynder du også at finde det svært at finde på noget at snakke med dine venner eller familie om, når I ringer ved? Fordi I praktisk talt alle sammen bare sidder derhjemme og snakker i telefon med andre, der sidder derhjemme. Det kan være svært ikke at ses, og det kan være svært ikke at have noget at snakke om. Jeg vil gerne opfordre jer til måske at begynde at læse sammen online. Jeg er selv begyndt at læse med en af mine veninders drenge. Vi sidder hver dag og sms'er frem og tilbage omkring Skyggens Lærling af John Flanagan, som vi begge to er ved at læse, som vi er vildt begejstrede for. Og der sker et eller andet i de her samtaler, hvor vi får lov til at få et frirum væk fra al den sygdom og alt det, der hæver rundt om os. Så sidder du derhjemme måske og tænker, hvad kan jeg gøre noget for min veninde? Kan jeg gøre noget for mine børn, der går derhjemme med deres egen børn, og som måske er lidt ophængt i disse dage? Så kan I måske lave nogle læsefællesskaber. Jeg har også tidligere haft en kollega, der desværre ikke boede tæt på hans datter, men hver aften der mødtes de over videoopkald, og han læste godnathistorier for hende. Så det er også en mulighed. Hvis I mangler noget at komme i gang med, så vil jeg gerne anbefale, at man kaster sig over Helgi Daner af Josefine Ottesen, som er det, man kalder en familieroman. Den er egentlig skrevet til, at man læser den højt i familien, både for større og mindre børn, og så samles i en samtale om, hvad bogen handler om. Bogen handler kort sagt om Holger Daner, den her danske sagnhelt, og hvordan han egentlig kom til at eksistere. Den er fyldt med ridder og slåskampe og spænding og masser af ting, man kan diskutere. Så den anbefaling er i hvert fald herfra. Og så find nogen at snakke med om nogle bøger. Det er altid sjovere at læse sammen med andre.